det jo med at skifte. Ja. Hallo, hvad er du med for? Ikke? Er du med for at drikke kaffe og æg, eller hvad? Du betaler finansmanden, og nu skal han også tage billeder, fordi du er præmiepige. Ja, så der er det jo mig væk, så... Men ved du hvad, I kan nå det nu, stille hende ud og fæk. Ja. Ja, vi gør så, vi ses. Hvad så, præmiepige? Hvordan var det at ride i dag? Og du var god, kan jeg se. På procenterne, hva'? Så har man også fortjent sådan en kage der. Det har du også. Ja. Farvel, Aja. Var det sjovt i dag? Ja. Har de hygget? Helt vildt. Ja, det var godt. Vi ses så meget på tirsdag. Sådan der, så har vi... Den skal deltage i sin kæphest-stilkonkurrence. Ringning. Stilspring. Og hvad er det nu, den hedder? Peppy. Peppy, ja. Peppy har en lille stjerne her. Den er lidt vild, er den ikke? Ja. Eller hvad? Ej, den er rolig. Nå, oh, godt. Den er rolig. Den er rolig. Så er de ved at varme op her. Så, Ulrik, så er vi klar til voksenholdet. Det er så dig, Ulrik. Carla kan lige blive sadlet op til dig. Er det ikke rigtigt, det? Alma, hvordan gik det i dag? Godt. Ja, det var ret godt, hva'? Hvordan gik det i dag, Nicoline? Det var dit første stævne, og du har kun reddet 3 gange. Og du er allerede i flot ridesæt. Ja. Ej, hvor er du smuk, altså. Man skal ikke gå ned på udstyr. Nej, nemlig. Jeg synes ikke, jeg hørte et juhu, yeah, over for Ulrik, Ditte. Nej, er det... Det så da godt ud, Ditte, din ridning. Lidt hoppen, ikke? Anna, hvordan gik din ridning? Hvad, Anna? Hvordan gik det på The Train? Det var godt. Det var rigtig godt, ikke også? The Train, han var god. Vandt du nogen præmier? Ja. Åh, fedt, mand. Og du snakker ikke med Karim mere, for han bider jo. Ja.